Nogle af de udfordringer, vi har ude i verden i dag, det er eksempelvis, at 90% af alle havfugle og op mod 50% af alverdens havskildpadder, de har faktisk plast i maven i dag. Jeg tror, at problemstillingen med plast ude i verdenshaven, den er kendt både her i Danmark og i Europa, og meget af det plastik, der er derude, det kommer selvfølgelig fra land, og det bliver fragtet ud via en masse vandløb. Der har vi udviklet produktet Sea Protector One, som er en fuldautomatisk autonom robot. Den sidder i et hvert vandløb og kan filtrere og skimme overfladen for alt det affald, der måtte komme. Både plast, men også alt det andet affald, der trods alt også kommer. Det, som gør vores løsning speciel, det er, at den bringer alt affald til land, og samtidig med det, så sikrer den, at al transport på vandløbene kan faktisk også passere. I det øjeblik, vi tager kontakt til Aarhus Kommune, så er det klart, at det er en forholdsvis lang vej ind med et produkt, som ikke nogen kender til. Når man kommer med en god idé og foreslår at montere et større apparat på en kajkant i Aarhus Kommune, så er der selvfølgelig nogle ting, der skal lige være på plads først. Man skal have lov til at bruge det pågældende areal. Det er der en myndighed, der skal give lov til. Der er nogle sikkerhedsmæssige aspekter, der skal tages stilling til. Der er forskellige miljøhensyn. Her kan det måske være rart at få lidt vejledning. I en stor kommune som Aarhus kan det måske være svært som udefrakommende at finde rundt, hvem er det, jeg skal tale med? Hvem kan give mig lov til det her? Er det overhovedet noget, der har med kommunen at gøre, eller er det politiet eller brandvæsenet, jeg skal tale med? Selvom Sea Protector One i virkeligheden kun sorterer de øverste vandlag, så har det været overraskende, hvor meget affald de egentlig samler op. Da vi først kommer til Aarhus Å, tænker vi, at her er der egentlig ikke så meget affald. Vi går nogle ture langs med åen, og da vi først har fået vores løsning op, så bliver vi lidt klogere. For vi samler faktisk mere end 63.000 stykker affald op det første år, vi sidder der, i en delvis coronanedlukket periode. Vi ved, at mængden af plastik, der kommer ud i verdenshavene, svarer til, at en lastbil tømmer sin last hvert minut året rundt ud i verdenshavene. Vi synes, de mængder er alt for store. Der er en masse mennesker, som faktisk bekæmper det her, men det er der stadigvæk, og det meste kommer fra land.